Vi skal videre. Hvad er det, vi mangler nu? Kage. Vi skal ikke have kage nu. Vi skal spille parkour noget, og som vi har set tidligere... Hvad siger du? Hej alle sammen, velkommen til kanalen. Det er Christian, der er her, og velkommen til Knights and Bikes. Ja, det er et spil, jeg fandt ved et tilfælde, og jeg synes, det så egentlig meget sjovt ud, så det skal vi prøve. Og vi joiner. Man kan spille co-op. Jeg anbefaler, at man spiller co-op. Jeg kan ikke. Så vi spiller lige solo lige nu. Twin tape. Hvis der er nogen af jer, der ikke ved, hvad kassettebånd er, så er det i orden. Men det var det, man brugte de gamle dage for at høre musik. Det var det. Okay, hvordan styrer jeg? Okay, hvor er jeg henne? Okay, jeg er her. Okay, jeg kan ikke helt styre den. Okay, jeg kan godt styre den lidt, men ikke så meget. Jeg kan ud fra, at det er mig med den lille af flag. Sådan det, jeg ved. Okay, jeg tror nok, jeg styrer, men jeg er ikke sikker. Oh, damn. Jeg har ingen anelse om, hvad der sker, men det ser sjovt ud. Og den kanin, Ja, ham, det er kanin. Og vi skal køre ved ham der, sådan. Han kan ikke se, hvad der sker. Jeg kan allerede godt lide musikken. Og foam sword jam. Hvor er det fedt, det her. Sådan. Jeg håber, at lyden er fin nok. Det burde være sådan, at det ikke er så højt for jer, som det er for mig lige nu. Jeg ved ikke, om jeg kan skippe, men jeg, på en anden måde så har jeg ikke lyst til at skippe lige nu. Det er så fedt. Som sagt, det er det local. Man kan spille local co-op eller online co-op. Hvis man har nogle venner, så kan man spille sammen med dem. Og man burde kunne spille sammen på samme tastatur. Da jeg har set, hvad sådan en at kigge i options. Eller så jeg bruger en controller, så man kan sagtens bruge controller. Keep playing. Okay, jeg kan ikke skrive. Men det handler om de her to piger, som er på den her ø, som sammen skal ud på et eller andet fedt eventyr. Og så vi så lige, hvordan det sådan nærmest sluttede. Og nu er det 6 dage tidligere. Så hvad skete der for 6 dage siden? Ba-ba-ba-bam. Det regnede, og det stormede. Penfjörsi, Iceland. Okay. Er det mig? Det er mig. Min motor har det vist ikke så godt. Jeg er på vej i havnen forhåbentlig. Er det... I think... Jeg tror, jeg kan se det. Yes, der er et se. Færgen kommer nu. Okay. Hey. Godt så. Så det vil sige, at det er sådan en øde ø, hvor at der kommer turister, når det er sommer, og ellers så er der ikke så mange, så bringer man tit varer og sådan noget. Ja, hvem er det? Det er mig. Jeg kan godt bevæge mig. Hallo, der er trappe der, hvordan? Okay. Nej, jeg er ikke normalt godt, skal jeg gå udenom her. Welcome Treasure Seekers. Man kan være skattejæger her. Er hun en pirat? Er jeg en pirat? Fedt. Det tror jeg så ikke, jeg er. Hvad er det her? Det er en skat. Der er en skattekist, så det er vist ikke min. Og hun udspionerer mig. Okay, det er fint nok. Ja, jeg er dybt kriminel. Sådan, så fangede du hende, og hun har fået fisk i det hele. De skal nok blive rigtig gode venner, de her to, det er jeg sikker på. Og hende, hun har bare sagt, hvad er det yndlingsfarve, du er kriminel? Hvad er du bange for? Og
Har du nogle nye tegneserier? Hvem er du? Okay, jeg skal gå. Godt at gå. Bye. Hvor skal vi så hen? Hvad skal vi tilbage til? Okay, don't worry. Okay, nej, vi begynder. Okay, vi skal lige... Åh, vi lugter af fisk, jo. Vi skal finde et sted, hvor vi sådan lige kan bade, måske. Faktisk, vi skal finde ly for... Fordi det... Kan vi finde ly her? Nej. Er der ly her, måske? Ja, altså, det er sådan lidt puzzle-spil, det her, hvad jeg sådan har hørt. Jeg har ikke lyst til... Er det fordi, jeg lugter af fisk, eller hvad? Hvad er grunden til det her? Jeg kom herind. Aha. Jeg ved ikke, om der er nogen, der bor derinde, men det gør jeg nu i hvert fald. Jeg har brug for et sted at være, sådan et dag. Casa loaded that. Sådan. Den er fyldt op. Vi er klar. Vi er så med, men sådan er det. Okay, snart. Everine Park. Oh, damn. Der skal jeg aldrig noget spændende her. Jo, det gør der, fordi vi er i campingvognen nu. Okay. Sådan, vi fortsætter her. Vi er i trailerparken nu. Altså, ideen er, at det hedder Nights and Bikes, og hvad jeg sådan kan forstå, så ideen er, at man har sin egen cykel, og man kan opgradere cyklen og sådan ting. Okay, hvor er vi? Og ingen elektricitet, den må over til en tudekiks. Ja, hvordan er du kommet derhen? Ja. Hvad laver hun? Jeg har låst. Hun laver et eller andet. Ja, vi kan ikke have gåsen op der, mig. Det er da helt sikkert, fordi den er da livsfarlig. En gås er farlig, folkens. Der er sæb. Du vil ikke bo på et toilet? Okay. Hvad med herhen så? Vil du bo her? Det er også låst. Alt er låst. Vi kan ikke komme nogen steder hen. Altså, vi er fanget her udenfor. Det er koldt. Det blæser. Staff only. Jeg tror ikke, det er det bedste sted. That is enough. Har du jagtet under... Hvad? Jeg tror, hun har jagtet orme. Det ser godt ud. Jeg tror bare, der er nogen, der bor her. Kunne jeg godt forestille mig. Treasure keep out. Lad os se. Who are you? Hvem er du? Inju! Ja, hey! Der bliver balladet. Hun bider lige frem. Dammit! Hun er hisse, hende her. Get off! min negle er altid skarpe. Okay, det er sidste lærke. Nå. Lad os bare snakke. Bare dig til, Jutton. Og du er ikke farlig. Så lad os så få et plaster. Hvad hedder du? Bor du her? Ja, du lever her med min bor med min far. Gemmested, hvad? Du bliver her. Hvis man skal blive her, så skal de være venner. Og det ligner en he-mand.
Okay, de skal på eventyr sammen. Så er der et spær. Og gæt mig svær. Så de skal bruge... Åh, de skal nok blive gode venner, dem her. Det er jeg helt sikker på. Det er sådan noget, sådan et eventyr altid starter. Yes, vi har unlocked an achievement. The Cursed Treasure. Der er den første dag. Vi har fundet ly, det er godt. Mor og far og datter. Det er altså, jeg vil altså sige, det er flot. Altså, grafikken kan jeg godt lide. Åh, jeg glemte, du var her. Okay, Castleman. Okay, jeg kan skifte mellem dem. Okay. Det her, Castleman her, det er 100% sikker på, at det er He-Man. Og det var ikke den, jeg ville se på. Jeg vil ikke se på den der. Nej, jeg sagde et. Sådan. Ja, vi skal spille noget computer. Hvem er jeg? Jeg slår bare. Jeg er ham med kongekronen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Ja, jeg vandt. Tror jeg nok. Jeg tror nok, jeg vandt. Okay. Det var sjovt. Skal vi så gå ud nu? Ja, lad os gå ud. Nå, vi skal lige have gummistøvler på. Okay. Godt. Tap and you. Okay, sådan er, så kan jeg sparke jord op. Ej, det er for griner, det her. Hvor splash det. Jeg kan lave... What? Jeg kan lave splash det. Okay, så bliver hun også våd. Oh. Det er for only. Okay, gæstene skal have mad. Vi må hellere hjælpe med gæstene. Ja, gæst er farlige. De er sindssygt farlige, sådan nogle gæst her. Det er helt vildt. Vi skal fodre gæstene. Lad os finde ud af, hvor gæsten er henne. Det. Honk. Det hører dem, nogen siger honk. Det er helt klart gæst, der siger sådan noget. Hvad heroppe ad? Og så kan jeg ikke løfte den, sådan. Der er noget. Nå. Vi fik et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det var, vi fik her, men vi fik et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad det var, vi fandt. Jeg ser bare på, at det kunne være fedt, og... Jeg troede, vi finde nogle orme, eller så. Der var en orm. Det var det, vi skulle finde, nemlig. Woohoo! Og ja, hun synes, det var sjovt. Og spin i spin. Ja, må den ikke. Og lad os prøve at komme op videre. Der er ikke noget her. Hvor er gæsten? Gæsten er deroppe. Good coming. Okay, I kan se en stille linje. Jeg tror, vi kan følge den, så kan vi finde ud af, hvor vi skal henad. Hvor er jeg? Ah. Okay, vi skal lave en rolling run. Jeg ved lige, så får man en mulighed for at... Så kan vi løbe hurtigere. Jeg synes, ninja er total ninja, det her. Ej. Jeg bliver simpelthen... du skal have noget mad, skal du ikke? Sådan der.
Det er så fedt, du noget at spise. Er du ikke så glad? Åh, vi fik et æg. Vi fik et æg. Er det det? Jeg ved ikke lige, hvad vi gjorde. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen, er. Oh, der er flere. Nå, der er flere gæst heroppe. Nå, sørg for, at du får mad. Værsgo. Der får du også lidt mad. Ah, damn. Vi skal bare finde alle gæstene lige nu, og så skal de have mad, og så bliver alle glade. Der var en orm. Vi skal også se, om vi kan få den orm op. Den orm er hurtig. Har de alle sammen fået mad nu? Jeg ved det ikke. Ej. Det er der orme her omkring. Du kan også få noget mad. Værsgo. Har de ikke alle sammen så fået mad? Der. Yes, så har de alle sammen fået mad. Yeah! Quest updated! Explore further! Okay, vi skal ind i Gud's house. Hvor er gåsehuset henne? Hvor skal vi hen her? Den vej. Det er altså godt med en stiplet linje. Den viser, hvad vej vi skal. Det er bare mig, der skal finde ud af, hvad vi egentlig skal i opgaven. Her er min hemmelighed. Hvad? Ej, en hemmelighed. Er det sandt, der er din hemmelighed? Er vi ude her måske? Ja, hun har en hemmelighed et eller andet sted her, vi lige skal finde ud af, hvad er. Og så sparker jeg til det. Okay. Der er også en kust. Åh, det er en cykel! Customized color. Sådan. Orange the best. Nice roundry. Ja, den er også... det er en rigtig fin cykel, hun har hende her. And not very good brakes. Okay. Sådan. Saddle up the golden dragon and get those wheels spinning. Ja, du er så færdig, den gode cykel. Vi bygger op fart, yes. Og så da, det så altså godt ud, på at se det her. Can I have a go? Allerede her, så bliver man uvenner. Må jeg prøve? Nej, for en egen cykel. Jeg er ikke herfra. Jeg har ikke bare tænkt. Nej, du skal have din egen cykel, det er det, du siger. Så er der løb. Og ja, sure dame. Race you to the golf course entrance. Det er sådan, at jeg er ved med at styre lige nu. Det er med grineren, det her. Jeg tager den ind over her. Ja, vi ved godt, hvem der er hovedst der. Yes! Det var ikke meget, men det var hurtigere. Okay, så skal vi udforske golfbanen. Så gør vi da det. Men hvad der er på golfbanen, folkens? Det må vi se. Det er farligt.
Jeg må ikke gå alene derned for min far. Jamen, du er ikke alene, du er her mig. Okay, så må jeg gerne. Ej. Ja, det gør han ikke. Så. Men folkens, hvad der er nede på golfbanen, det vil jeg ikke svare røbe lige nu. Jeg vil til gengæld sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Og hvis I vil se mere af det her, så skriv dine kommentarer ned under videoen. Kan det godt være, at jeg spiller mere af det her. Det tror jeg næsten, jeg kommer til, for jeg synes, det ser rigtig, rigtig sjovt ud. Så tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi næste gang her på kanalen. Så indtil da. Hej hej.